så skal vi lige melde os ind til lufthavnskøen, også kaldet DROST. Gør vi det. Så bliver man ringet ind. Trykker man herop. Det behøver vi ikke vide, vi går over lufthavnen ligger. Så kører vi over til lufthavnen. Vi går os ind i rundkørslen her ved opladningsstationen. Kører til højre. Der står der taxi lynladning, der kører vi ind til højre. Og herned til den første indgang, der er 2 indgange i alt. Ind til depotet, der biber din brobis og siger, at det er okay, du er blevet indkaldt. Og så kommer vi herind, hvor der er 3 lystavler, og på et tidspunkt så popper dit navn eller dit ID-nummer op på 8 cifre, som man ser heroppe på toppen. Og der er der en ny bum, som man kører ind igennem, når den altså åbner. Husk at blinke til højre, der står nogle gange politi herude og giver bøder, hvis du ikke blinker. Og til venstre, ind ad den første vej ved den blå pil, der kører man ind i det, der hedder Kaperrækken, som er den første bum til venstre. Bane 1 til højre ved bane 2, det er når du bliver indkaldt ved Uber-turene. Det er altså bane 2. Det her det er bane 1, og det er inde i Kaperrækken, som den hedder. Og det er der, hvor du bliver kaldt ind til TMS. Så skulle en af de her 2 gerne blinke til højre eller venstre, alt efter hvor man skal hen. Og jeg blinker så til venstre, for nu kommer der en bag mig, så de ved, hvor de skal køre hen. Så er vi nået hen til indgang Kaperrækken. Normalt skal man holde her, men hvis der er plads herovre, så kan man selvfølgelig over med det samme. Det er nogle regler, der er i lufthavnen, men dem kan man jo læse sig frem til. Nu har vi fået en kunde i bilen. Vi kører frem og trykker på Start Trip. Og det er en normal tur. Sådan der. OK, tarif normal. Så går vi i gang.